Alka er Danmarks mest fremgangsrige forsikringsselskab. Og det gælder ikke bare salget af policer, men også effekten af marketinginvesteringen. I begge tilfælde spiller Proctology en vigtig rolle. Alkas rejse fra støvet fagforeningsselskab til et moderne forsikringsbrand bygger på et løfte om enkelhed, og det starter med produktet. Vi har været med i arbejdet med at optimere produkter og services for derefter at aktivere dem i enkle kreative løsninger, som folk får lyst til at købe ind i. Ingen luftige brandbudskaber. Altid konkrete produktbudskaber, ofte bakket op af et konkret prisløfte. Og altid kommunikeret i det samme enkle, moderne Alka-univers, som sikrer sammenhængskraft på tværs af alle platforme. Vi har været med til at afskaffe de uigennemskuelige samlerabatter. Vi har hjulpet med at indføre månedlig betaling, hvor konkurrenterne lader kunderne betale forud for et helt år ad gangen. For os er det Proctology, når det er bedst. Månedlig betaling er en gamechanger, som har skabt større resultater end de fleste produktlanceringer i forsikringsbranchen de sidste 5 år. Og som samtidig underbygger Alkas brandløfte om at gøre forsikring enkelt. Det er også Proctology, når Alka inddrager den uafhængige prissammenligningsportal Comparo, hvor du får overblik over markedet blot ved at indtaste din nummerplade. Og når vi udvikler en app, der gør det til en leg at finde ud af, hvor stor din chance er for at få en billigere bilforsikring hos Alka. Alka er et levende bevis på, at marketing med produktet i midten er den sikreste vej til resultater. Alkas kampagner ligger konsekvent 50% over branchegennemsnittet, både hvad angår gennemslagskraft, budskabsforståelse og branding. Det svarer til, at Alka får 50% mere effekt ud af marketinginvesteringen end konkurrenterne. Resultatet er, at Alka i et marked, hvor der skal rigtig meget til for at hente bare 1% markedsandel, har øget antallet af policer med 4-7% hver eneste år de sidste 4 år.